Ja, og velkommen til Sosu nu eller aldrig. Da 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 da. Og det har været en uge her på Sosu-uddannelsen i Aarhus, Sosu Østjylland. Og vi har fået den her fine grundbog, Grundforløb 2. Sådan der, ja. Og meget fin bog, fine illustrationer og mange ord, mange omsorg, naturlig omsorg, naturlig omsorg, god omsorg. Altså jeg mener jo, omsorg, det er positivt, og det kan ikke rigtig være negativt. Så er det noget andet, så er det ikke omsorg. Men omsorg, det er et positivt ord. Så kan man snakke om god omsorg, så har man dårlig, så skal man også kunne snakke om dårlig omsorg. Har man det? Nej, det synes jeg ikke. Så det er jeg skrevet en lille opgave om. Men den skal jeg ikke belemre jer med her, medmindre I er meget interesseret. Men så kan jeg læse den op for jer, hvis det er. Men altså, første hjælp, 2 dage, bestået, første uge. Og mange gode klassekammerater. Skolefest. Beer pong. Ja. Og Uno. Spillede Uno og fik burger. Så fantastisk første uge her. Altså fulde uge på Sosu-forløbet. Gode lærere, gode elever, gode medstuderende. Fantastisk. Og godt vejr, og jeg har cyklet. Til skole, fordi man bliver nødt til at være lidt sund selv, når man skal hjælpe andre med at være sund. Og sauna her i går, og svømme ud i havet, og løbe om morgenen, løbe en tur. Jeg har løbet en tur i dag. Min puls den var meget lav, 80-90, mens jeg løb. Så min træner han siger, at jeg skal have den op på 145, men det blev det ikke i dag. Det bliver ikke om morgenen i hvert fald. Der er jeg meget ikke så frisk. Og Skanderborg Skak. Nej, det er noget andet. Det er en anden kanal. Sosu nu eller aldrig. Ja, det er det handler om. Og kan I have en rigtig god dag derude. Og der er en ny uge, der starter her i morgen. Jeg skal til samtale i Odder Kommune om Sosu elevplads. Og det bliver spændende, hvad de har tilbydet der. Og ja, stay tuned næste uge med at høre en ny uge på Sosu nu eller aldrig. Stay safe. Pas på hinanden.